Politik handler jo om drømme og visioner. Altså det herinde, der drukner det hurtigt i alt muligt snak om finanslov og pis og lort. Jeg vil helt klart håbe, at dem derinde, de har et lige så brændende ønske for at ændre noget, fordi det er trods alt deres fuldtidsjob. Jeg synes, der er alt for lidt kant. Der er alt for få ideologiske slagsmål herinde. Vi har fået sådan noget Excel-Christiansborg. Det var da et besynderligt spørgsmål. Nej, jeg synes simpelthen, det er for plat og for lavt at tage den præmis. Ja, det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Nu tror jeg egentlig aldrig rigtigt, at jeg er gået ind i politik, fordi jeg har været specielt ideologisk. Hvis vi skruede tiden 10 år tilbage, så havde jeg måske kunne finde på at sige noget lige sådan selv. Min oplevelse er, at der er rigtig, rigtig mange herinde på Christiansborg, der rigtig gerne vil forandre verden. Men jeg føler også, at det ofte bliver glemt. Jeg tror også, der er noget om, at man kommer herind måske rigtig sulten og med en masse idéer, og så bliver man måske også mødt af et eller andet system eller nogle normer, sådan plejer vi at gøre, og så kan det godt være, at man sådan, som tiden går lidt mister visionerne. Jeg synes, der er en tendens til, at rigtig mange politikere herinde bliver karrierepolitikere. Sådan noget, der er let at trække op af hatten, hvis man gerne vil i medierne. Altså, hvis du kun er her, fordi at du synes, at det er en god arbejdsplads, og du godt kan lide lønnen, så skal du stoppe med at være her. Hvis man gerne vil tjene lidt penge, så er det bestemt ikke på Christiansborg, man gør det. Vi har fået et hus herinde, et folketing, som primært taler om små tal, finjusteringer, økonomisk råderum, og de store linjer, dem er der grundlæggende enighed om. Og det er et problem, synes jeg. Frederik og jeg, vi skal også kunne lave kompromiser. Det skal vores moderpartier også. Men man må også gerne, inden man laver det her kompromis, tone lidt mere rent flag med, hvad det er, man rent faktisk mener. Frem for at lave kompromiset, før det egentlig er lavet, fordi så bliver det helt bare det samme. Det er jo ikke sådan, at man bare får en hat på, der hedder, nu har du magt, fordi man er på Christiansborg. Så det er benhårdt arbejde. Altså inden jeg kom i Folketinget, der lavede jeg noget andet. Og hvis det er en dag bliver sådan, at jeg ikke længere er i Folketinget, jamen så finder jeg så også på noget andet at lave. Så altså, det går nok. Det er en boble herinde, ikke? De har deres eget posthus, og de har deres egen kiosk og deres egen restaurant, og de kan fandme næsten sove på deres kontor, ikke? Man behøver ikke at komme meget uden for virkeligheden her. Jeg tror, det er sundt at have nogle politikere i fremtiden, som måske har lavet ungdomspolitik, så tager et pusterum, får en masse inspiration, nye perspektiver, og så kan vende tilbage med den erfaring og gøre sig gældende i folkestyret.